tager I simpelthen bare hvilken som helst traktorer ind? Nej, eller? Det gør vi slet ikke. Vi har ikke pladsen, og vi har ikke ressourcen, vi har heller ikke interessen i det. Vi er ikke skabt til at samle hele serier. Vi vil gerne have et bredt udsnit af de traktorer, som har været, og de vigtigste, der er sådan en nøgletraktorerne i traktorens historie. I denne uge er vi taget til Morsø Traktormuseum, som er landets ældste traktormuseum. Samlingen blev grundlagt for mere end 40 år siden, og museet åbnede den 23. oktober 1980. På over 1400 kvadratmeter i 7 haller er der mere end 120 forskellige traktorer fordelt på 76 mærker. Vi skal sammen med Torben Søndergaard Larsen se nærmere på traktorer helt tilbage fra 1917 og frem til 1960. Der er en sjov kasse herovre. Ja, det er der faktisk. Det er en... Det er faktisk den første med hus, vil jeg sige. Ja, det er faktisk. Jamen, hus har jo været i forskellige udformninger, men man skal jo langt op, før det begynder at blive fabriksproduceret. Det er faktisk nogle fabriksbygget hus, der sidder på de to her. Den, vi står og kigger på, det er faktisk en aktivist, en østtysk aktivist. Traktor. Det er traktor, vi har hentet i Østtyskland, da muren faldt. Da vi ligesom skulle over og fortælle historien omkring de østtyske traktorer, jamen, så skulle vi også have nogle østtyske traktorer. Ja. Og alle går jo faktisk under navnet IFA her, ja. Industri und Fahrzeug. Og sådan en aktivist her. Det var sådan, at Ohrstein og Koppel, O og K, nok mest kendt for entreprenørmaskiner, de var faktisk, havde også produktion, traktorproduktion før krigen, men måtte forlade Tyskland på grund af deres tro, de var nemlig jøder. Ja. Og deres traktorproduktion lagde faktisk i det gamle Østtyskland. Så de forsvandt ud af Tyskland, jamen, så stod de faciliteterne der, og igennem krigen producerede man det, der kaldte MBA-traktor, det var faktisk også en O og K-traktor. Og da de så kom tilbage efter krigen, jamen der kunne de jo gode grunde jo mente ikke, de skulle tilbage til det gamle Østtyskland, så de tog faktisk tilbage til det gamle til Vesttyskland og fortsatte sin produktion af O&K-traktorer. Men efter krigen, altså det nye Østtyskland, der fortsatte man med traktorer under navnet IFA aktivist her, så det er faktisk en gammel Ohrstein og Koppel-traktor. Ja. Men i Tjekkoslovakiet har man jo også bygget traktorer, Skoda-traktorer. Skoda har jo ikke bare bygget biler. Skoda har jo faktisk bygget rigtig meget, også krigsmateriel, lastbiler og som sagt traktor. Og igen, for ham, der er lidt kender, hvis vi går om på den her side og kigger af motoren, så vil vi se, at den er både udstyret med en brændstofpumpe og med elektrisk tænding. Og det vil sige, at det er en semidiesel. Det vil sige, at vi starter på benzin på lav kompression. Så når traktoren den er blevet varm, så trækker jeg et tredje håndtag op, ja. Så lukker jeg en ekstra ventil, så får jeg et lidt mindre kompressionskammer, og dermed en højere kompression, og så slår jeg om på diesel på den måde. Den måde har jeg faktisk en dieseltraktor, der kan starte nemt om vinteren, selvom det er koldt. Så der har man tænkt lidt længere der? Jamen det har man, og det har man blandt andet, fordi Skoda var et af de fabrikker, som blandt andet Hitler han satsede på under krigen. Hitler han satte jo nogle udviklinger i gang, blandt andet motorvejen, det kender vi også, men også inden for traktorproduktion, inden for motor, ja. Satte han nogle ting i gang. Vi kommer lidt tilbage til det lidt senere på Deutsch, men Skoda var et af de fabrikker, han var med til at give ordre på, og nu udvikler I det. Ja. Pioner er jo også en østtysk traktor, vi har hentet dernede. Man kan sige, Pioner bare alene navnet, det gør jo, at for fanden, nu skal vi tro på ting, nu kører det bare. Og det kommer jo efter krigen i de gamle østeuropæiske lande. Maulwurf, eller RS-08, den her, den er faktisk kørt på en lille gård op ved Aalborg, og har lavet alt arbejde på den her gård i mere end 25 år. Sådan en lille tocylindret totaks DKV-motor med dynastart. Sådan en dem, der kan huske en gammel
sådan en gammel typisk østtysk bil, sådan en totakt, og så går den sådan og sådan går traktoren også. Og så udfordringen med sådan en redskabsbager, nu så vi der jo brognen før, men nu er sådan en magluf som den her, der sidder vi også bagved, kigger ned på redskabet, og så har vi styrende forhjul foran. Det der udfordring med sådan en, det er hver gang du skal skifte redskab, så skal du have en lille vogn eller en eller anden ting, og så skal du køre redskabet til side for at komme med nyt redskab. Hvis du så kom med en plov for eksempel, jamen så er det ikke nok med bare at montere ploven. Fordi man kan jo forestille sig, at forhjulet det kører den fur, der er. Og så kommer ploven, og ploven laver en ny fur. Det vil sige, at nu skal baghjulet jo køre den fur, der bliver. Ja. Det vil sige, at vi er nødt til at skulle ud i en krabbegang og køre. Ja. Og det vil sige, at når jeg har fået monteret min plov, så skal jeg over fat i min dundkraft, løfte foraxlen, justere hele forhjulet, de der 12 tommer ud, for netop at opnå, at traktoren den kører i sådan en krabbegang. Så det der med at skifte redskab, det gjorde man altså ikke bare lige. Det vil man godt undgå, ja. Så, jamen så kommer vi til noget af det noget mere specielle. Ja. Det her, det er en Cleveland Form Grader. Cleveland Form Graderen her, det er altså en, jeg har hentet i USA. Det er ikke en, der har været herhjemme af ny. Du må over og se den derovre først. Nej, jeg fik to billeder af den, og så købte jeg den. Sådan. Så vidste du, hvad du købte. Ja, det vidste jeg sgu ikke engang. Men, og det er sjovt, Form Graderen her er der faktisk ikke ret meget historik omkring. Nej. Form Graderen er faktisk mere et landbrugs, eller mere et entreprenørmaskine. Hvis vi kigger sådan ind under den, ja, så ligger der sådan en stor snegl herinde under. Den er faktisk med til at lave grusvejen i USA, skrå med. Alle de her grusveje, vi har i USA, de går sådan lidt køl, lidt skråformet, ja, for at vande granaten, og så har den sådan en lille dræn hernede. Og det er det, den her traktor, den laver. Så hvis vi kommer op og kigger på den her, så har jeg faktisk tre ret. Den ene af dem her, det er til at styre med. Okay. Den drejer hjulene. Det er hjulene. Det er hjulene. Man synes altid, det er rettet, det er faktisk det store ret her, det er faktisk til at køre sneglen op og ned med. Ja. Og rettet herover. Det er til at justere, hvor skrå min vej den skal være. Så her der stiller jeg simpelthen det ene hjul op og ned. Så man kan egentlig få den stillet rigtigt, og så bare køre igennem? Så bare køre igennem. Sekscylinder motor en. Og den er faktisk oprindeligt på jern forhjul også. Ja. Og, Cleveland Form Grader. På 48, ja. Jamen, så står der egentlig en række mindre dieseltraktorer herovre. Nu er vi kommet op i sådan i midten af 50'erne. Okay. Nu er der rigtig kommet gang i økonomien, og nu skal der rigtig produceres nogle fødevarer, og landmændene de er ved at have så mange midler, at de kan afløse deres hest med en traktor. Og så alligevel ikke helt. Mange danske landmænd de tog springet ved at få en lille mælketur. Vi skulle hente mælkene ud fra de andre landmænd, og det kunne vi gøre ved at få det flyttet med sådan en traktor her. Landmanden han listerede sig ind på en mælketur og tjente lidt penge ved det, og så kunne han have råd til en traktor. Det skulle sådan typisk være sådan en tosylinder eller encylinder diesel traktor. Så på det tidspunkt, der sker der simpelthen et boom i markedet. Ja. Der i begyndelsen af 50'erne. Og 55 er faktisk det år, der er blevet produceret allerflest traktorer. Derfra der begynder det at gå nedad igen. Okay. Så i 1956, der er der faktisk en hel række fabrikanter, som meddeler traktorfabrikanterne, at nu vil vi ikke levere komponenter til jer længere. GD'en derovre er et eksempel på det. GD'en her er fra en hollandsk bygget fra 1956. Den er ikke andet bygget 120 eksemplarer. De her to... eller den her producent, der hed Geiertsen, og boede i byen, den hollandske by, Deventer, der er navnet. Han har jo set markedet for det her, og han begynder at bygge det. Han tager henvendelse til ZF og får noget ZF gearkasse og bagtøj, og han tager henvendelse til Deutz og køber Deutz motor. Men han kommer så sent i gang, at han når ikke andet at bygge 120 af de her traktorer, inden Deutz de siger, ved du hvad, markedet, det er simpelthen for nedadgående nu. Ja. Så hvorfor skal vi levere komponenter til vores konkurrenter? Ja.
i et stagnerende marked, så man stopper simpelthen med med leverancen af motor. Så man kan opretholde sig i sin egen produktion, og det sker med en hel række traktorer. Så det er der i slutningen af 50'erne, midten af 50'erne, dør der faktisk en hel masse mærker. Altså i Tyskland der producerer langt mere end 100 forskellige mærker. Ja. Okay. Og mange af dem må lade livet der i slutningen af 50'erne. Men ellers Steyr, Lanz, Allgeier Käble. Allgeier var et af dem, som faktisk overlever. Allgeier her, det er igen et eksempel på sådan en traktor der i begyndelsen af 50'erne. Allgeier kommer lidt sent ind på traktormarkedet og ligesom skal forsøge sig lidt frem. Man har lavet nogle stationære motorer tidligere, men man vil gerne ind på traktormarkedet. Og det skal man sådan ret hurtigt i gang med. Så man får lavet en bagtøj, og så laver man sådan en kasseprofil som den her. Og så sætter man sin motor bag på den. Yes. Og så her om på siden, om på traktorens venstre side, der ligger der 5 kilrem her ind under skærmen, der trækker og overfører kræfterne. Og bliver de her kilrem slappe, jamen så skal de jo spændes. Ellers kan vi jo ikke trække. Ja. Så må vi jo ind og løsne de bolde, der sidder egentlig hver hjørne herinde ved hver motoren. Og så overhente den 27 og top. Og så kan vi trække hele motoren frem og spænde remmene på den måde. Spænde motoren igen, og så kan vi køre videre. Så der var mange finurligheder og unikke løsninger. Ja. Men altså, og sådan på den måde, må sige sådan ligesom Roland her, det var 2 svenske ingeniører, en hed Rosén og en hed Lauren, de skulle også være med i det der race med at lave traktorer. Ja. Så de skyndte sig at tage det Nordtyskland ned i Flensborg faktisk. De købte en Gann Deutz motor og sagde der, giver gas bagtøj og Nasaleni fortøj, og fik designet deres egen hjelm og gav deres egen navn. Bob, de så var de traktorproducenter. Problemet, de kom, at de skulle ud og sælge dem. Nu skulle overbevise kunderne om, at nu har du en traktor, nu kan du det her som sælger. Ja. Og når de så har endelig fået en solgt, eller anden mand ringede og sagde, at nogen er gået i stykker. Gået i stykker? Ja, det der med at reparere, det har vi godt nok ikke rigtig sat os ind i, men vi kan producere nogle traktorer. Og det var der rigtig mange, der ligesom blev fast i. Og derfor var der faktisk en del traktorfabrikanter, der ikke fik produceret ret mange. Nej. Altså sådan ligesom Roland her, der ikke har lavet 30 af dem. Så det var ikke gennemtænkt business? Nej, man havde jo nok ikke tænkt forretningscasen til enden, kan man sige. Det havde man ikke, og så samtidig med, når vi kommer hen der midten af 50'erne, traktormarkedet, det begynder ligesom at blive mættet. Det skyder sikkert skylden på, at der ikke var internet. Det kan godt ske, ja. Den her, du har her, ja. Som egentlig har noget lavet. Den har det lavet, ja. Det er også en redskabsbager. Vi så Maulwurfen før, vi så der Brognen før. Og nu har vi Lanz her. Det er en Lanz Aldok, eller Lanz redskabsbager. Nu i stedet for at have en plov ind under, jamen, så har vi så bare lagt en vogn oven på den. Men ellers er den tanken det samme. Så den her kunne man køre fra gård til gård og hente mælk på? Ja, det kunne man. Vi havde den brugt til høst, og man kan sige, nu står den med mælkejunger på her, og det var sådan, det kunne faktisk fint bruges til. Vi havde den ude til en høst der for nogle år siden, og så var der nogle drenge, der tog den, og så kørte de ned i marken og hentede ned. Og så fik de jo den her vogn læsset til med ned, ligesom man jo nu gjorde. Ja. Og så skulle de til hjem, og opdagede jo sådan set, at næene, de lagde jo sådan lige op i godt en meters højde. Og så må de jo bakke hele vejen hjem, for de kunne ikke se igennem næen, så de må pænt bakke hele vejen hjem. Så man kan sige, det der med at lade foran, det var sådan lidt, måske ikke helt gennemtænkt koncept, men det var da meget sjovt. Så er det. Det er træls at kunne læse halvdelen. Ja, det er jo det. Det er jo det. Her står faktisk sådan en Oersteiner Koppel. Nu snakkede vi om Oersteiner Koppel før. Oersteiner Koppel kompressortraktor. Vi skal huske, at Tyskland blev jo pænt bombet det her i en 45, og store dele af af Tyskland lag jo i en meters højde. Store byer var bombet, og faktisk så var der gravfred på de her ruiner. Man opretholdt faktisk gravfreden i omkring 5 år, og det var overkalket, eller overstrøget, så de her ruiner med kalk, fordi der kunne jo ligge husdyr ind, men der kunne jo også ligge døde mennesker ind. Så faktisk først i begyndelsen af 50'erne begynder man faktisk at rydde op i de her. Og man står jo med så store udfordringer dernede, for der er så store mængder af affald dernede, der skal gøres noget ved. Hele og halve bygninger og så videre. Og blandt andet så henvender man sig til Oersteiner Koppel og siger, kan I hjælpe os? Og Oersteiner Koppel udvikler faktisk den her traktor til netop til det formål.
som sagt, så er det en Oerstein og kompressordragt med en V2-motor. Ja. Så det Oerstein han gør, det er, at de udvikler en motor, hvor man kan koble den ene fra og lave den om til kompressor. Og så har man faktisk store tryktanke her i skærmene. Og på den måde, så har man trykluft med sig frem. Og så kan du jo udstyre din traktor med blandt andet sådan en lufthammer. Ja. Og så kan du bruge din traktor til at trække brokker ud af de her uriner, og trække dem ned på vejen, og så ellers bare begynde med din lufthammer, du, slå det i stykker. Så du kan simpelthen bruge den til andet også? Så den er udviklet til det simpelthen, ja. Og så kunne man kunne faktisk få det med sådan en winch bag på, med sådan en stålvejetræk på, så man kunne trække stålvejerne ud, eller trække, hvad hedder det, brokkerne ud af bygningen med stålvejerne. Så ja. Men ellers står der, nu springer vi måske lidt i det, men her står der et par eksempler. En Deutsch vandkøle fra 1942, eller en Spullock fra 1942. Man forsøgte jo at opretholde fødevareproduktionen til en vis grad i det besatte lande fra tysk side af. Og det er jo sådan et par eksempler på det her. Det kan da godt ske, at man sådan for at kunne komme i betragtning, for at få have sådan en traktor, sådan skulle have den rigtige overbevisning. Ja. Men det var der også nogen, der havde jo. Så det er sådan et par eksempler på traktor. Man kan sige sådan som Deutschen her, det er en vandkølet Deutsch, så der er nok mange, der ellers forbinder en Deutsch med et luftkølet. Men det har igen noget med det her med Hitler at gøre. Han siger, for fanden, jeg har nogle store problemer. Jeg fører krig i Sibirien, hvor det er koldt, og samtidig med, så fører jeg faktisk en varmluftskrig i Nordafrika, hvor der er ekstremt varmt. Ja. Og det vil sige, at jeg har faktisk fra minus 50 til plus 50 grader, og skal holde min motor kørende i. Ja. Jeg skal bruge luftkølet motor. Det er jo ikke et spørgsmål, om det var en mulighed. Jeg skal bruge luftkølet motor. Så han henvendte sig til tre fabrikanter, og der er blandt andet Deutsch og siger til mig, og I udvikler simpelthen en luftkølet motor til mig. Den luftkølet motor kom også, men fik ikke nogen betydning i krigen, fordi den kom så sent. Men det gjorde jo så, at Deutsch jo sådan set stod med en luftkølet motor, og man ændrede og gik fra den vandkølet til den luftkølet. Så det er faktisk først indtil for ganske, ganske nylig, at Deutsch faktisk er gået tilbage til vandkølet motor. Men altså står vi jo ved en Landsbullock, en Landsbullock 1942, som sagt. Den her, det er en, vi ser, den er rød bemaling, men man brugte simpelthen ikke ressourcer på at male dem. Nej. Sådan en land som den her, den har lidt af en speciel startprocedure. Det er jo en glødehoved, altså det vil sige en lavkomprimeret diesel. Og det vil sige, at vi skal have noget fremmedtænding. Når jeg går ellers bare ind og drejer nøglen i min bil i dag, så hvis jeg har en dieselbil, så får jeg måske sådan lige et lille ikon på med dashboard, med sådan en orange fjeder. Og det er en forvarmning. Det er fordi, jeg får simpelthen lige varmet luften op, og så får jeg så meget varme, at jeg kan starte motoren. Ja. Den har jeg ikke på sådan en traktor. Den skal jeg simpelthen frembrække på en anden måde. Og det gør jeg ved at op til at tage min blæselampe her. No. Så jeg går ind og henter min blæselampe. Så hælder jeg lidt sprit i den her. Og en væske i her. Og så tænder jeg min sprit, og så varmer jeg mit glødrør her. Det tager cirka 5-10 minutter. Og så trykker jeg tryk på den her. På den måde så kan jeg trykke mit brændbare væske op her igennem mit forvarmede rør, og så får jeg en enorm varm flamme op her. Så det tager cirka 5 minutter at bare starte min blæselampe her. Når jeg har startet den, så sætter jeg den ind under mit glødehoved på traktoren. Og så skal jeg til at varme mit glødehoved op herinde, der sidder sådan en kugle herinde i. Og så kan jeg varme den op. Og så når den er blevet varm? Så kan jeg starte traktoren. Hvor lang tid tager det for den? Jamen det tager 12 minutter. Okay. Men det er ikke bare det, fordi nu når den står og varmer. Nu forestiller vi os, så jeg har ikke kørt på den her traktor endnu i et stykke tid. Og det er en totakter, det vil sige, at jeg har ikke nogen olie fremme, så jeg skal sikre mig, at jeg har noget olie fremme ved den. Så jeg går om og tager med et lille håndsving herom og stikker ind i siden herom på mit lille oliesmørpumpe. Ja. Og så kan jeg stå sådan og trække cirka 70 omgange, sådan stille og roligt, en i sekunde. Og på den måde, så trækker jeg olie frem til den og sikrer mig, at min motor den er smurt. Så når den så har stået her og varmet, jamen så
må jeg have en fornemmelse af, nu er den ved at være varm. Og så går jeg op og tager mit startsving. Det her, det er jo en det er den lille lands, som vi kender. Den store lands, den står over ved siden af. Men den lille lands, den har cirka 5 liter i slagvolumen, hvor den store lands, den har 10,3 liter i slagvolumen. Ja. Og vi snakker altså på én cylinder. Til dem, der måske ikke er så teknisk, så vil jeg sige 10,3 liter slagvolumen. Tager du en spand med 10 liter spand, så er det altså det volume, jeg har inde i min motor. Ja. Så jeg kan egentlig tage den her spand vand og så hælde ind i en, som jeg egentlig bare komprimerer. Så skal I forestille den mængde, den skal jeg bare komprimere med ren luft. Ja. Og så skal den starte. Så jeg kan godt forestille, sådan 10 liter kan jeg, sådan 10 liter kan jeg ikke komprimere. Så når jeg tager sådan en traktor som den her, så tager jeg mit startsving, som i øvrigt er mit ret. Det er simpelthen mit ret her. Den glemmer man ikke derinde. Den glemmer man ikke. Så jeg stikker den ind i enden af krumtappen her. Og så tager jeg simpelthen mit ret her, og så kan jeg køre den op imod kompressionen. Og der kan I godt se, bare det her lufttryk derinde, det gør, at den kommer tilbage igen. Når den så har stået og varmet her, så tager jeg min brændstofpump, giver den på hurtigt træk. Og så husker jeg at få ved herude. Som du nok lige så, så er den her fuldkantet. Ja. Og det vil sige, når den her den starter, så følger rettet altså med. Okay, så gør det ondt, hvis den sidder i klemme. Så jeg skal huske at have ved den herude. Ja. Så jeg kører den op imod kompressionen, tager ved mit ret her. Og så starter den her. Bum, og så trækker mit ret ud. Og så griber den. Og så starter den. Men det er ikke sikkert, at motoren er så kørt den rigtige vej. Så jeg går op og sætter den i et fremadgående gear, kører motoren så tilbage. Jamen så må jeg lige ned. Hold den på min brændstofpumpe, så lige det, den er ved at dø ud. Dum, dum, dum. Så giver jeg lige et hurtigt slag, og så skulle den gerne vende omløbningsretning. Så kommer den op, dum, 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 og kører. Og så er jeg ellers klar til at køre. Og en land som den her, den lille, den 5 liters, den har et ret med som standard. Den store 10 liters, den har to ret med som standard. Så når det er jo koldt om vinteren, så var der en på begge sider, og så tog vi ved. Jeg skal lige huske, at hvis der er en ret, der, som der jo snakker om. Altså, der er det folk, der er kommet her på museet, der har berettet om, at de har startet sådan en og været bange for den simpelthen. Det de simpelthen har gjort, det er, at de har ikke haft tålmodighed nok med at få den varmet op. Så de har jo stået og fyldt glødehovedet med brændstof, og det ville ikke starte. Og så lige pludselig, så kommer den, og så render den bare op i omdrejninger. Fordi den jo skal forbrænde alt det brændstof, man har stået halvt ind i den. Og så har man ikke fået ved rettet. Rettet er kommet ud, og så har den bare sagt, fuh! Op igennem ladet, taget, om på den anden side ladet, om i gårdspladsen, om til lillemor. Så det er altså, man skal altså lige have respekt for det. Så hvis der har været et barn til stede? Sådan lad være med at tænke på. Så det man skal simpelthen vide, hvad man har med at gøre her. Men det vigtigste, det vil sige, det er næsten uanset, hvad det er, om man starter en traktor med håndsving, eller hvad man gør. Du skal simpelthen beslutte dig. Det er dig, der bestemmer. Ja. Altså, hvis du har respekt for det her, og ikke går helt hjertet til, så lad være. Fordi ellers render de alle sammen hjørner med dig. Det er noget andet i dag med maskiner, så lidt som det er. Ja, det er. Altså, her der skal du vide, hvad du har med at gøre. Ja. Og grunden til, at jeg skal nu snakke om, at jeg skulle forsmøre den før. Hvis nu den her traktor, den starter baglæns, som der jo snakker om, ja, så trækker den ikke smøremaskinen. Så smører jeg den ikke. Og det vil sige, at hvis nu det så skulle ske, at den går op i omdrejninger, når jeg starter den, og den starter baglæns, og jeg ikke har smurt den, så smadrer jeg motoren. Så er bare game over. Så er nogle traktorer som dem her, der kom under krigen. Og sådan en som den store bull, og den er så faktisk solgt i Lübeck af ny. Det var sådan, at tyskerne havde registreret alle køretøjer, der var solgt i 38-39. Så da de kom frem igennem Europa, så vidste de, hvor køretøjerne var her blandt traktorerne. Så kom de bare og bankede på døren og sagde, at du købte en traktor sidste år, at aflevere. Den kan du lige aflevere på havnen i morgen. Så på den måde havde man jo ligesom fået køretøjerne frem på markedet. Men den er jo så kommet herop der igennem krigen. Og da traktorerne, de så skulle, eller tyskerne, de ligesom skulle hjem der i 45, jamen der blev deres materialer. Vi har jo alle sammen set film om, hvordan de gik ned igennem Jylland, og de bare måtte gå hjem. Det vil sige, at materialet blev her. Så det blev solgt jo på private, eller på auktioner, blandt andet på Kolding Havn.
Og der er sådan en traktor som den her, der er den jo så kommet ud i civil brug, og det er jo blandt andet de penge, der jo gik til at betale vores krigsskadeerstatning, eller rettere sagt, den krigsskadeerstatning, vi ikke må tage af tyskerne, den fik vi jo blandt andet ind på sådan nogle aktioner som det her, ikke? Hvis vi ellers kigger herover, så er der en Field Marshal, det er faktisk lidt en sjov traktor, sådan en engelsk bygget, også en lavkomprimeret diesel. En engelsk bygge, som sagt, også en lige omkring 10 liter. Men nu når vi skulle starte sådan en traktor som den her, så havde jeg egentlig to måder at starte den på. Ja. Jeg kunne da en vælge at tage sådan nogle startcigaretter. Hvis jeg er heldig, så har jeg lige sådan en startcigaret, der ligger og står lige her. Så tog jeg sådan en Synfix startcigaret her. Bupti. Sådan en som den her. Når det røde det kommer under tryk, så cellantænder det faktisk. Og så får jeg en glød ind i en, og på den måde så får jeg den her fremmed varme, som vi snakkede om før. Den sætter jeg i herude, i næsen på den herude. Sætter jeg den i her. Bum, bum, bum. Sådan der. Sådan der, ja. Nå, der sidder der en Synfix derinde, jeg ikke har brændt den i, så jeg kan ikke sætte den i. Men altså okay. Sætter jeg den i her. Bum. Så kan jeg vælge at går om, og så tager jeg mit lille remhjul herom. Der sidder sådan en lille skin herom. Der ser der ud på tandhjul herude på mit start, og så kan jeg ellers hente mit startsving. Op til. Og så tager vi ellers bare ved den her. Og så vil du kunne se, så kører den jo bare rundt. Så kan jeg køre rundt her, og så lige så hopper den af, og så er der kompression. Så er der kompression. Bum. Så skulle den starte. Men det kræver, at jeg har meget hårdere ven, end det, jeg lige havde her. Altså, der skal man have ven. Man kan i hvert fald mærke, når den ikke starter anden gang, så kan man mærke det. Alternativt, det er, at jeg følger det her lille mærke, der sidder her, lille røde, pil her. Og så kan jeg køre den om til et mærke, jeg har her, og måske se, om jeg lige kan finde den. Der, jeg har lige mit hul der, bop, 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 så har jeg den her. Så tager mit remhjul af igen. Og så går jeg om på siden herom. Og så tager jeg lige mit hjul her. Og så herinde, der sidder der faktisk sådan en patron. Og ja, det ligner faktisk en jagtpatron, og det er en jagtpatron. Jeg har faktisk lige en lommen her. Jeg synes, der står en original Marshall der. Field Marshall. Og det er en almindelig 12-kaliber jagtpatron. Der er bare ingen hagl i. Så den kan jeg sætte ind. Så tager jeg og sætter den ind i den. Og nu har jeg så sat min motor derom, så jeg ved, at den står rigtigt. Og så tager jeg ellers bare min træsko. Og så slår jeg lige på enden af den. Bang! Så går den. Så starter den. Så kører vi. Men er det så ikke billigere at starte den på en måde? Jo, det er det. Det er jo egentlig også nemmere. Problemet er bare, at det er utrolig hårdt ved motoren. Ja. Fordi vi må regne med, at vi får sådan et pludselig eksplosion ind i en. Ja. Bum! Og hvis ikke din motor den står, som den skal, altså ja, hvis den står rigtigt i den, så kan du smadre din motor ved det. Ja. Og det skete også. Så det er simpelthen risikabelt? Det er for risikabelt. Ja, og altså ham der ved, hvordan det skal, der er der ikke noget problem. Jeg må sige, vi starter altså altid med dem her og startcigaretter, for så har vi styr. Nej, så har vi styr på den. Vi forsøger simpelthen at fortælle verdenshistorien igennem traktoren og traktorens verdenshistorie på den baggrund, og det er det, vi ånder og lever for, og det er det, vi bruger vores tid på, og vores ferie på, og det er det, vi beskæftiger os med.